Jeg hedder Sandra, og jeg er intern salgskoordinator her hos Fyns Kranudstyr. Mine primære arbejdsopgaver er kundehenvendelser, både telefonisk og per mail, hvor jeg udfærdiger tilbud og taster ordre og sørger for, at det kommer afsted ud til vores kunder. En typisk arbejdsdag er, at det, hvad man havde planlagt fra morgenstunden af, overhovedet ikke stemmer overens med virkeligheden. Vi skal være på dupperne her ved Fyns Kranudstyr, og der er mange ting, der lige kan komme ind fra siden af, og det skal vi selvfølgelig tage hånd om, så vi sørger for den bedst mulige service for alle vores kunder. Mine primære arbejdsopgaver er alle de kundehenvendelser, der kommer, både som kommer ind i vores butik, og som er telefonisk, og som er via mail for eksempel. Derudover så er jeg intern backup for vores udkørende salgskonsulent Stefan, og også for Vind. Det jeg er rigtig glad for ved mit arbejde, det er, at jeg bliver motiveret af vores kunder. Jeg bliver udfordret både fagligt og personligt. Og så har vi et rigtig godt arbejdsmiljø her ved Fyns Kranudstyr. Både som virksomhed, men også kollegaerne imellem. Vi har en god omgangstone, og det sætter jeg utrolig stor pris på.